Juppi! Hej og velkommen til denne her vlog her. I dag er det lørdag den 2. oktober, og jeg skal til Frederikshavn Bibliotek i dag, fordi jeg skal møde Naja Mønster og se hende til sådan et eller andet, jeg tror det er sådan et foredrag eller sådan et eller andet, hvor hun snakker og fortæller om, hvad den der er at være YouTuber og sådan lidt værd. Så det er mega fedt, og nu er klokken, jeg blev vækket 10.16. om morgenen, og så, og så sagde mor, at jeg bare skal være klar til klokken 1, fordi så er det nok der omkring hun kommer, så det er der lige et par timer til. Men i går aftes og i går fredag eftermiddag, sådan, der fik jeg lavet mit setup mega pænt, sådan med pillet det hele ned, og jeg lavede kablerne pæne under skrivebordet og sat dårligt op med velcro og sådan, som det ikke flyder, og det ser pænere ud på min skrivebord og sådan noget. Tænker jeg, lige kan vise jer lige om lidt, så det skal nok blive en mega dejlig dag i dag, og sådan når vi har set Naja Mønster og sådan noget, så skal jeg med mor hjem og så spise aftensmad sammen med hende og måske også mormor og min lillebror, så det skal nok blive mega hyggelig i dag. Så velkommen til den her vlog her. Så er vi kommet ind på mit kontor, og prøv lige at se det her smukke syn her. Computeren der, og så har jeg flyttet router og alt det der herover på højre side. Før en der stod det derhen, så nu er der kun lige en forlængerledning over i venstre side. Og så stream deck og router og mikrofon lige der. Og så hvis vi kigger nedenunder, nej, så kan I se, så er der næsten ikke nogen ledninger synlige. Jo, kun lige her imellem min computer og ledning, men ellers ikke, så er de alle sammen oppe i kabelbakken og skjult bag ved min forlængerledning. Så det er mega fedt, at jeg langt om længe fik det gjort, og det ser bare så mega pænt ud. Og så også her i går, der så fik jeg taget min nye USB-hub i brug, altså den jeg fik i 20 års fødselsdagsgave, kan I se her. Den med 12 USB-stik, kan I se, og den lyser, når den er tændt, så lyser den blå, og de der to knapper, det er simpelthen til, at først så tænder man, på den ene knap, der tænder man de første 6 USB-porte, og på den anden knap, der tænder man de 6 næste USB-port. Så det er rigtig smart, så man tænder 6 bare ved at trykke på en knap, og så ved at trykke på begge knapperne, så tænder man for alle. Så det er rigtig smart. Og grunden til, at jeg flyttede routeren og Philips Hue-boksen og Sonos-boksen og min eksterne harddisk herovre i højre side, det var simpelthen faktisk kun fordi, for det første, så når jeg står herinde, så ser jeg det ikke så meget, når jeg sidder ved min computer og ser YouTube og sådan noget. Men også fordi, at jeg har jo planer om at købe den der Shure SM7B mikrofon, den der XLR mikrofon, og så købe den der Go XLR mixerpult. Og der, den tænker, at den skal stå her under min computerskærm, altså sådan lige her under, fordi der vil den se godt ud, og der vil jeg kunne nå den rigtig godt og sådan noget. Men lige nu står der en forlængerledning, men den bliver jo selvfølgelig flyttet, når jeg får købt den der Go XLR mixerpult der. Så ja, men jeg har fået kablerne til at være rigtig flot, og sådan, hvis man kigger sådan, bare sådan her lige frem, så kan man heller ikke se nogle kabler sådan på min, fra min skærm, og sådan der hænger sådan der og sådan, det kunne man jo før, men så ja, det kan man næsten ikke, nu kan I se, så det er rigtig smukt. Så har jeg lige også drejet den der ledningsholder på min skærmarm, den har jeg lige drejet tilt over på sådan over til væggen, så man ikke kan se ledningerne, så det, fik det lavet mega flot, så nu mangler bare lige at lave det her flot herover med de der kabler og sådan noget, kan I se. Men det bliver på et andet tidspunkt. Nu var det her med setup lige vigtigt, fordi det har jeg tænkt på i langt, meget lang tid, når jeg har flyttet, så skal jeg have lavet det pænt, fordi så bor jeg jo her fast, så ja. Ja, så det er mega dejligt, at det endelig er blevet gjort. Så skal jeg til at se YouTube-videoer nu, og nu er klokken 11.36, som 1 time og 24 minutter, så klokken 1, og så kommer min mor nok deromkring. Men jeg skal lige have set nogle videoer her, kan I se, der er lige sådan en rød dut lige her, lige deroppe ved siden af mit profilbillede. Så det skal jeg lige få set nu. Så har jeg fået set lidt YouTube, og så her for 5 minutter siden eller sådan, der fik jeg lige en besked fra min mor om jeg var klar, og det var jeg jo, så skrev hun, at vi ses om 25-30 minutter, så yep, det er omkring sådan 1:30 eller sådan noget, at hun nok kommer så. Men så jeg vil lige se lidt mere YouTube, indtil hun kommer. Så har jeg fået set lidt mere YouTube, og nu er klokken 13.14, kan I se. Så nu er der nok ikke særlig lang tid til mor, hun kommer. Så og så skal vi jo til Frederikshavn Bibliotek, så det skal nok blive mega fedt. Så er min mor kommet, og jeg har fået jakke på, og nu er vi på vej til Frederikshavn Bibliotek for at se Naja Mønster, yubi! Og hendes forældre, sådan, fordi de laver jo også YouTube, så det bliver mega fedt. Vores gamle arbejde. Så er vi kommet ned til gågaden, eller ned til biblioteket, og det er lige herinde, kan I se.
Nej, det er nede ved den røde bygning. Ja. Dernede ved den røde bygning, kan I se. Så det skal nok blive mega fedt at bare se Naja Münster. Så er vi kommet ind på biblioteket, kan I se her, der er en scene og masser af mennesker, kan I se. Så det er rigtig fedt, og vi har fået noget slik, der, som der lå på stolen her, kan I se. Så det er rigtig fedt, så nu venter vi bare på, at det går i gang. Hun kom? Ja. Nå. Det var da spændende. Det tror jeg bliver at høre på. Så. Det ser ud til, at alle er ved at være kommet ind nu. Og der har bare været mega lang kø ude foran, har vi kunne se. I har været så gode til at stå og vente. Og i dag der har Stephanie gået rundt og fået jer til at stille nogle spørgsmål, som I gerne vil stille til Naja. Så nu mangler vi sådan set bare at få hovedpersonen til at komme. Men jeg ved ikke, der var nogen, der sagde, at de havde set hendes far et eller andet sted. Men jeg prøver lige. Er I klar til, at hun kommer nu egentlig? Yeah! Ja! Nå, men så kan det være, altså jeg kan da prøve bare sådan at sige Naja, og så kan det være, at hun kan høre mig. Naja? Naja Münster? Ja! Yeah! What? Jeg tror, hun er her et eller andet sted. Kan I høre mig? Ja! Yeah! Er I klar? Ja! Yeah! Jeg kan ikke høre jer! Ja! Yeah! Så kommer jeg! Okay. Hej! Skal vi klappe? Hva? Der kom Naja jo. Så var det rigtigt nok. Jeg troede, de var kommet for at høre på mig. Og så sagde de nej. Det er vi altså ikke. Vi har opsnappet lidt om, hvad Nayas yndlingsslik det var. Ja. Og så har vi lavet de der slikposer ud fra det. Fordi det er noget med, at du godt kan lide sure slik. Ja, det kan jeg godt. Så derfor har vi givet dig en hel masse af de her, og jeg har ændret en enkelt af dem, og noget pulver, noget skrækkelig pulver, som du også har fået lov at slippe for at få. Ja. Ja. Så har jeg hørt, du kan lide centerchokolader. Ja. Yes. Jeg har fået det hele med. Ja, vi har fået det hele med. Så har man vundet en af de her tre. Okay, så det som der skete i det her klip, det var, at hvis man vendte en slikpose om, og at der var et hjerte eller en stjerne bag på sin slikpose, så vandt man en Naja Münsters vennebog, hvis der var en af de der mærker på slikposen. Jeg kan så ikke lige huske, om det var et hjerte eller en stjerne, der skulle være på. Jeg tror, det var en stjerne. Men hvis der var en stjerne bag på slikposen, så vandt man sådan en bog. Men det var der hverken bag på min mors eller min slikpose, eller på den stol, der var ved siden af min mor. Fordi der var ikke nogen, der sad der, så det var der desværre ikke. Så det var ærgerligt. Ja, nu trækker de mig sådan helt nu med. Ja, der er ikke nogen, der siger, hey, vi vil være i gruppe med Naja. Nej. Fordi hun er nødt der. Nej. Så er det færdigt, så nu kan vi komme op og få taget billeder med en autograf og sådan noget, så det er mega fedt. Nu er min mor lige gået op for at se, om man kan købe den der Naja Münster vennebog, fordi hvis man kan det, så køber hun den til mig. Så kan jeg bare overføre penge til en senere, så det skal nok blive mega fedt, så kan jeg også få den signeret, så det er fedt. Så har jeg fået købt Naja Münsters vennebog. Så har vi været inde og se Naja Münster, og vi så også hendes forældre og Frikke, og jeg fik et billede først med Naja, og så med alle de andre bagefter. Og truckeren sagde sådan, eller så var det han, der spurgte sådan, blogger du i dag? Så ja, og der var faktisk også en, som der spurgte mig sådan, hvad hedder du på YouTube? Det var fedt. Så har man også prøvet det, så det var rigtig fedt. Så er mig og mor kommet hjem fra at have set Naja Münster. Det var mega fedt at møde hende, når jeg fik både billedet med Naja og Truck og Finn og Hanne og Frik og sådan noget, så det var mega fedt. Og ja, som I kan se, jeg er ikke hjemme ved mig selv lige nu. Jeg er hjemme med min mor lige nu, og min hund og min lillebror Bulla, han er lige hernede, kan I se. Bulla? Hej.
Hej med dig. Og så da vi kom hjem, så havde vi lige gået en lille tur, mig og mor og Buller. Så det har nu været rigtig hyggeligt, og nu skal mig og mor til at spille noget Turbo Ludo. Kan I se her? Turbo Ludo. Så det skal nok blive hyggeligt, men nu skal vi hygge med noget Turbo Ludo. Så har vi fået spillet Turbo Ludo. Først mig og mor, og så kom mormor og ville være med og sådan så. Og jeg vandt. Ja. Yeah. Og mor, hun vandt desværre. Jeg vandt ikke en eneste gang, kun det allersidste spil. Der kom jeg på anden plads, men der vandt mormor også. Altså, det var, ja, det var lidt meget ærgerligt. Så ja, men det er nu været, det var nu hyggeligt nok. Og nu, mor, vil jeg lave hjemmelavet pizza. Yubi! Så det skal nok blive mega lækkert med hjemmelavet pizza. Og selvfølgelig så ligger Buller nede ved opvaskemaskinen her. Og holder øje, når der er blevet nede i gasbuller. Ja, du er vores lille støvsuger. Tænk, hvis vi tabte noget mad. Ja, tænk, hvis vi tabte noget mad. Det ville ikke være så godt. Nu kommer der også sådan en fylder, kan jeg se her. Så det skal nok blive lækkert. Så har vi fået spist pizza. Det var mega lækkert. Jeg spiste en hel masse. Jeg spiste en hel bredpande nærmest af pizza. Så det var mega lækkert. Og nu er klokken 19:16. Så nu skal jeg tage så hjem til min egen lejlighed. Så det skal nok blive fedt. Så er jeg kommet hjem fra at have været hjemme med mor og spist aftensmad. Det var mega lækkert. Og nu vil jeg lige hygge med en pose Smash. Kan I se her? Chips med. Eller de der hornchips overtrykket med chokolade. Ej, hvor lækkert. Så det vil jeg hygge med nu. Og prøv at se nu, når der er mørkt udenfor. Så prøv at se, hvor sej min spisebordslampe den egentlig er, når den lyser. Den lyser på væggene over i loftet, kan I se her, hvor så er den lige taget helt ud, eller åbnet helt lampen nu. Men prøv at se, hvor sej den er, ser ud nu på væggen og på loftet og sådan noget. Og så kan man også se den over i vinduet, så det er mega fedt. Så det var derfor, jeg gerne ville have den, fordi den ser sej ud, og den lyser på en sej måde, synes jeg. Men nu vil jeg hygge med noget med de her Smash chips her. Så har jeg fået spist de der Smash der, hvor det var de der Bugles chips dyppet i chokolade. Så ja, det var mega lækkert. Og nu skal jeg til at se noget mere YouTube. Det som jeg ikke nåede at se færdigt. Jeg er gået ind på YouTube her, kan I se. Så det skal nok blive mega fedt. Men inden da, så skal jeg lige sige tak til dig, Pernille Damberg, for at have subscribet til min YouTube-kanal. Det betyder enormt meget for mig, at du har subscribet. Så hvis du vil rydde op på skærmen ligesom Pernille Damberg, så er det eneste, du skal gøre, det er at gøre den røde subscribe-knap grå, og tryk på den lille ringeklokke ved siden af, fordi så får du notifikationer hver gang, at jeg uploader en ny video. Og så vil det hjælpe mig med mit mål imod at ramme de 1000 abonnenter, så tusind tak. Og så noget nyt, noget jeg vil indføre i min video nu her, det er at, og tak til dig Chris Strevs for denne her søde kommentar, den popper lige op her. Og ja, I hørte rigtigt, der kom en kommentar op på skærmen, og det er simpelthen noget nyt, noget jeg vil til at indføre i min video og vlogs og sådan noget, at jeg også vil sige tak til den, hvis der kommer en sød kommentar, så popper den også lige op på skærmen, som det kun ikke kun er, hvis jeg får en ny abonnent. Så, men ja, tak for det, Chris Strevs. Den kommentar, den blev jeg glad for. Og tak, fordi du kom med den gode idé med, at jeg også kunne gøre det med kommentar. Så tak for det, Chris. Men nu vil jeg se lidt YouTube. Så har jeg fået set alle de der YouTube-videoer færdige, som jeg manglede at se. Og det var mega hyggeligt og dejligt. Og bare sidde foran computeren og slappe lidt af med noget YouTube. Og ja, jeg har fået nattøj på nu. Det fik jeg sådan ved 9-tiden deromkring. Og nu klokken 23:24. Så om 36 minutter, så klokken 12 om natten. Og om 6 minutter, så klokken 11:30. Så ja. Men det har været en mega hyggelig og mega fed dag i dag. Jeg har jo mødt Naja Mønster og fået taget billeder med hende. Og de der billeder, der er, de kommer lige op på skærmen her. Som I kan se dem, og det var mega fedt, fordi, også fordi, at først så fik jeg jo et billede med Naja Mønster, og så fik jeg et billede, hvor det både med Naja Mønster, og Trucker Finn, og Hanne Mønster, og Frikke, altså Nayas veninde, bedste veninde, tror jeg faktisk, ja, bedste veninde. Så det var mega fedt, og noget, som jeg faktisk kunne mærke, det at jeg fik taget billedet med dem alle sammen, det var, at Frikke, hun tog faktisk fat i min kørestol, og det er faktisk ikke engang lyve. Man kan også se sådan, hvis man på det der billede, hvor alle
som de er med på. Der kan man faktisk se, hvis man zoomer ind på billedet eller kigger godt efter, så kan man se, at Frikke, hun har sin hånd på håndtagene på min kørestol. Så det synes jeg, det var faktisk ret fedt. Det kunne jeg også mærke, det er, at vi skulle tage billedet, at der lige pludselig var en, der tog fat bag min kørestol på håndtagene. Så det var mega nice. Og så der i starten, inden showet det gik i gang og sådan noget, der købte jeg Naja Münsters nyeste bog, altså Vennebogen, fordi ja, jeg synes, det lyder interessant, det der med, at man kunne... Så stod der nogle ting om, hvad hun godt kan lide og sådan noget, og så kan man se hendes svar, og så kan man skrive sin egen svar ned, og så se, hvor mange af de ting, man har til fælles. Så det synes jeg, det lyder ret fedt, eller mega fedt. Så gik mor ned og købte den, og det var godt, hun købte den derinde showet, det begyndte, fordi efter showet, det var færdigt. Så var alle de her bøger udsolgt, alle de her, altså Vennebogen, så var alle de her Vennebogen-bøger udsolgt, så det var godt, hun købte dem inden showet. Så ja, det var rigtig godt. Og så der, at vi stod i kø. Hold nu op, køen, den var lang. Jeg fik lige min mor til at filme et klip, så man kan se, hvor lang køen den er. Men hold da op, køen, den var godt nok lang. Der var så også mor, hun fortalte mig så også, at billetterne til showet, det var så, de var fuldstændig udsolgt. Der var overhovedet ikke flere billetter tilbage, så det var alligevel lidt vildt. Og så der, at jeg havde købt Naja Sporsen, så fik jeg også en autograf i bogen af Naja, så det er rigtig fedt. Men I kan simpelthen se bogen her. Her er bogen simpelthen Naja Münster Vennebog. Kan I se her, og så hvis jeg slår op, så er der ikke noget på den side, men hvis vi slår op her, så kan I se her, så det her Naja, hun har skrevet sin autograf med et lille hjerte under, kan I se her, og så står der Naja Münster Vennebogen, og så er der altså nogle ting sådan med, så kan man læse nogle spørgsmål op, og sådan lidt forskelligt, som der hendes svar og dine svar og sådan noget. Det der med, at jeg fortalte jer, at man kan se, hvor mange ting, man har til fælles med Naja. Det synes jeg, det var ret smukt. Det står der jo også her på forsiden, kan I se. Her står der Naja Münsters Vennebog. Naja Münsters Vennebog. Og så her der står der, at man kan gøre de der ting der. Så det synes jeg, det var mega fedt. Og så hvis jeg vender den om, så står der sådan lidt, hvad hun kan lide og sådan lidt forskellige ting her, kan I se. Så ja, det er mega fedt. Så ja, den blev jeg nødt til at have den her bog her, og den var faktisk også billigere, end hvad jeg lige havde regnet med. Jeg troede, den kostede sådan 200 kroner eller sådan noget. Men den kostede kun 100 kroner, så det var jo endnu billigere, end hvad jeg havde troet. Så det var mega fedt. Men nu vil jeg ikke snakke mere, for ellers så bliver det her klip alt for langt. Så hvis du godt kunne lide at se med i den her vlog her, hvor jeg mødte Naja Münster og Trucker og Hanne Münster og Frikke, eller Techno-Hanne, som hun også bliver kaldt, så må du gerne give et kæmpe stort fedt ordentligt like og sørg for, at alle de får den her vlog at se. Det kunne være mega nice, hvis den gik viral, den her vlog her. Det kunne være mega nice. Giv et kæmpe stort fedt like, abonner til min YouTube kanal og skriv kommentarer. Og så er der selvfølgelig også link til Nayas kanal, mor og fars kanal og Frikkes Instagram ned i beskrivelsen. Men indtil vi ses i min næste video, så hej hej.